står døren åben, siger den ene. Hvem har spist fra min tallerken, siger den anden. Og den tredje, hvem har drukket det med glas? Hvem har sovet i min seng, siger den fjerde. Det er en smuk pige, råbte en af dværgene. Han lyste hen over sengene med et lys. Og Snehvide vågnede, da de 7 kom omkring hende. Men hun er jo smuk som en prinsesse, sagde en af dværgene. Jamen jeg er en prinsesse, siger Snehvide. Og så fortalte hun sin historie. Så må du blive hos os, siger de små dværge. Her kan du være i sikkerhed med os. Tak, siger Snehvide. Jeg lover at hjælpe jer så meget jeg kan. Jeg skal vaske jeres tøj, og jeg skal lave jeres mad, og jeg skal sørge for at have helt rent. Og der gik mange dage, og nu var dronningen glad på slottet, fordi hun troede, at Snehvide var væk. Og så tog hun sit spejl frem, og så sagde hun, lille spejl på væggen der, hvem er smukkest i landet her? Og spejlet sagde, før dronning var du skønnest af alle, men skønnest må jeg nu Snehvide kalde. Og dronningen blev rød i hovedet. Hvordan kan det gå til? Men pludselig vidste hun det. Snehvide var slet ikke død. Hun var blevet snydt. Så hun vendte sig om til spejlet og sagde, lille spejl på væggen der, hvor bor Snehvide som skønnest er? Og spejlet sagde, langt borte bag de store bjerge, hvor der bor de 7 små dværge. Jeg skal rydde hen ad vejen, siger dronningen. Og samme dag gik hun ud og forklædte sig som en gammel grim kone og gik over bjerget og ud i skoven for at finde de 7 dværges hus. Hun havde en kurv, Hun havde en kurv fuld af røde, saftige æbler, og det ene var til Snehvide. Bare vent til hun tager en bid, siger dronningen. Da dronningen endelig fandt de 7 små dværges hus, gik hun hen til et åbent vindue. Snehvide stod indenfor og var i gang med at arbejde. Se, kære barn, siger hun, jeg har store, saftige æbler, æbler så røde som dine kinder. Aldrig har du smagt så søde æbler som mine. Værsgo, tag en bid. Dværgene havde advaret Snehvide, at hun skulle passe på, hvad der skete, når de fremmede kom. Men sådan en gammel kone kan vel ikke gøre mig noget ondt, siger hun, og æblet så lækkert ud, så hun tog en bid. Og i samme øjeblik faldt hun om, for æblet var dyppet i en magisk drik. Ja, hun faldt ned. Og dronningen lå så voldsomt, at hver eneste træ i skoven rystede. Haha, det var enden på dig, siger hun. Og de 7 små dværge hørte den frygtelige latter, og hun så træerne ryste, og de vidste, at der var sket noget frygteligt. Så de kastede deres ting fra sig, og de skyndte sig hjem. Vent lige, Isabel. Men de kom for sent. Den smukke prinsesse lå livløs på gulvet. Snehvide, hun er død, råbte dværgene, og de 7 små mænd græd med store tårer. Hun er smukkere end nogensinde. Hun er smukkere end nogensinde, sagde en af dværgene, og det var hun, for hun havde stadigvæk røde kinder, og hun havde stadigvæk læber så røde som kirsebær. Vi bygger hende en glaskiste, så vi stadig kan nyde hendes skønhed, siger en anden dværg. Og de gik straks i gang med at lave en kiste, og i det ene hjørne skrev de Snehvides navn med guldbogstaver. Og det var ikke kun dværgene, der var triste, men alle skovens dyr kom for at græde, da de havde tabt deres elskede Snehvide. Og i lang tid lå Snehvide i kisten. Så en dag kommer en prins til skoven. Da prinsen så den smukke Snehvide, fyldtes hans hjerte med kærlighed. Hvem er hun? Hvad er der sket med hende, siger han. Og dværgene fortalte prinsen alt om Snehvide, og de fortalte også, hvor uskyldig og kærlig og hvor godt et hjerte hun var. Lad mig tage hende med mig, siger prinsen. Hun skal få ærespladsen i mit slot. Jeg blev forelsket i hende i samme øjeblik, jeg så hende, og jeres fortælling har fået mig til at elske hende så meget højere. Da dværgene så, hvor højt prinsen elskede Snehvide, så sagde de, det er som det skal være. De 7 små mænd løftede glaskisten op for at bære den hen i prinsens karet. Men pludselig faldt en af dværgene, de tabte kisten, og så faldt æblestykket ud af Snehvides mund. Og så åbnede hun sine øjne, og hun løftede låget på kisten og sagde, hvad er der sket? Hvor er jeg? Og prinsen blev lykkelig. Du er hos mig, sagde han, og her håber jeg, du vil blive. Hun er i live, råbte dværgene. Hvor Snehvide ligger? Og prinsen faldt på knæ og bad Snehvide om at blive hans kone. Og hun så på den smukke prins og elskede ham og sagde, ja, jeg vil gifte mig med dig. Og i samme øjeblik på den anden side af skoven så dronningen i sit spejl og sagde, lille spejl på væggen der, hvem er skønnest i landet her? Og det ærlige spejl sagde, før dronning var du skønnest af alle, men skønnest må jeg nu Snehvide kalde, og en smuk ung prins vil ret mig give, for hun skal snart hans hustru blive. Dronningen blev så vred, at hun smadrede sit tryllespejl i 1000 stykker. Hun blev så vred, at hun faldt død om. Og hun døde uden at opleve den smukkeste fest i hele kongerigets historie, da Snehvide blev gift. Og Snehvide og prinsen levede lykkeligt på slottet til deres ældste venner.
Og fra tid til anden tog det lykkelige par på udflugt til skoven, hvor de besøgte deres 7 små venner. Tak for det. Det var historien, så det. Ja. Daddy. Far læse en bog til. Så er det godt, vi har. Ved I hvad jeg gør? Jeg henter lige. Daddy. Ja, jeg henter lige en stol.